taget, hvordan det føles at være på universitetet, om det er svært og så videre, ikke? Jeg synes, det er en rigtig rar følelse at være på universitetet. Her er en rigtig god stemning. Selvfølgelig er der nogle udfordringer undervejs. Man har alle sine styrker og sine svagheder, men så må man jo bare arbejde ekstra meget der, hvor man har sine svagheder.